Goddag mine damer og herrer, det er direkte fra Statsministeriet. Stem på Wagner, det gavner dig og hele verden. Og hvad skal vi så snakke om i dag? Ja, jeg må nok sige, at dansk politik er jo lidt kedelig for tiden, og der sker jo ikke rigtig noget. Så jeg har jo egentlig bare tænkt mig at optage lidt billeder her, måske sætte lidt musik på og lave lidt lyd, og så snakke om alle mulige mærkelige ting. Men egentlig, prøv at se, det er egentlig meget sjovt, når man har sådan en pistol her, hvordan den i billedet kan se enormt stor ud. Og så hvis jeg tager den herhen, så bliver den lille. Det er faktisk sjovt. Man kan jo kalde det for mange mærkelige ting, men det ser jo egentlig, når man så kører den, man kan faktisk lave ret mange fede film. Det er sådan her Dirty Harry, han ser ud. Det er sådan, man tager pistolen lidt fra, så ser den kæmpe stor ud. Så, men det er faktisk meget sjovt. Og så kan man lave den her. Nå. Skal vi snakke om lidt politik og sige, hvad der sker i dansk politik i dag? Ja, jeg må jo nok sige, der sker jo ikke rigtig noget i dansk politik lige for tiden, andet end ja, hvad sker der egentlig? De vil sætte energi på vindmøller, eller hvad pokker der. Jeg synes, dansk politik er lige, det er gået i stå lige for tiden, så der er jo ikke rigtig noget at snakke om. Så vi kan jo sådan set ikke andet sige andet, jeg kan jo sådan set ikke sige andet end tak til alle jer ude på Facebook, der følger med i min film og synes, det er sjovt at stemme på Wagner, det gavner, laver lidt musik, men egentlig så siger jeg jo min samme politisk mening hele tiden. Men jeg gør bare det, jeg skifter jo tøj lidt en gang imellem, ikke? Fordi jeg må nok sige, det bliver lidt kedeligt. Det, der er mest kedeligt ved politik, jeg har engang gået på retorikkursus, det er jo, at de siger, at man skal gentage sig selv igen og igen for at komme ud med budskabet. Og det bliver jo lidt ensformigt og lidt kedeligt. Derfor tænkte jeg, at man kan skifte kulisserne ud i stedet for at tage noget andet tøj på og så egentlig sige det samme og det samme. Men jeg siger stort herfra, og vi ses i den næste videofilm. Stem på Wagner, det gavner dig og hele verden. Hej hej.